Det er muligvis den dummeste fejl, jeg nogensinde har lavet i mit liv. Jeg er lige blevet bedt om at smide tøj. Jeg har været i 2 minutter. Dag 1 på Vild med Dans, der får jeg at vide, at jeg skal skrubbe af. Det er i dag, der er pressemøde. Det er i dag, vi skal snakke med hele teamet, og jeg skal møde min partner. Godt mærke, nerverne, de sidder lidt ude på tøjet lige nu. Det er nu, jeg finder ud af, hvem jeg skal danse med, og hvem jeg skal danse mod, og alt det andet. Jeg synes jo selv, jeg er en fucking god danser, men det er jo, når man er i byen og har fået et par 13.05, ikke? Sharp. Vi må ikke være der et sekund før, et sekund efter. Det har de skrevet i mailen. Vi skal være der sharp, fordi de er bange for, at noget bliver afsløret. Vi er der 13.04. Jeg vil vise jer alt bagom, og hvordan det føles for mig som artist at være en del af det her. Mest af alt også bare alle de andre mennesker og søde mennesker, som jeg kommer til at møde på den her rejse. Så synes jeg bare, det er fedt at lære hinanden bedre at kende. Så hvis der er noget, I ønsker, I gerne vil se på den her kanal fremadrettet, så skriv det herunder. Og ellers så kommer I sgu bare med rundt. Shit, der var en kejle på vejen. Jeg kan mærke i dag, der er det for alvor. De sidste par måneder, hvor jeg har vidst det, der var jeg sådan lidt, ja, det er bare ud og danse lidt på tv. Men i dag, der kan jeg mærke, der sidder det sgu lidt i kroppen, som om det er sådan lidt, hvad fuck har jeg sagt ja til? Har jeg valgt at gøre et eller andet, der er fuldstændig hjernedødt, og kommer til at ligne den største idiot på landsdækkende tv. Jeg skal pisse af helvedes til. Jeg skulle have tisset, inden vi kørte. Det er nervepigeren. Man ved ingenting. Man dukker bare op, man har sagt ja på en kontrakt, og så får du at vide, hvad du skal de næste 3 måneder i dit liv. Jeg tror, det er her, bro. Bare lige jakken af. Hej. Hej. Jeg ved ikke, om vi er gået forkert. I er gået rigtigt. Jeg hedder Janne. Hej. Hej. Er du kommet i bil egentlig? Ja, den holder bare ude på vejen. Men fremadrettet kan du parkere herude. Så jeg laver sådan en periodekort til, at du bare kan ligge, så kan du parkere gratis. Kan du lave dem til Indre By også? Desværre. Lige noget kostyme, check, outfit, men du har bare det der med, kan jeg se. Du har ikke noget ekstra, vel? Det er bare det, du er på. Ja, jeg tænker, medmindre du synes, det er grimt. Overhovedet ikke. Okay. Ser vi andre eller andet i dag? Der er nogen, der sidder derinde, og der er nogen, der render rundt nede i kælderen og sådan noget, så du kommer til at stave nogen, der har været her tidligere, som er taget afsted, ikke? Man møder heller ikke alle i teamet i dag, hvem end der ligesom er i gang. Lige præcis. Hej. De er klar til derinde i kostymen. Hej. Og igen, det er jo familien. Hej. Vil du gerne have det? Ja, det tænker jeg. Har du andet med? Eller? Jeg har faktisk ikke andet mere. Må jeg have lov til at stryge? Jeg kan jo godt kigge i bilen, hvis du hellere vil have, at jeg skal prøve at finde et eller andet, men jeg tog nu den her på, fordi jeg tænkte, den var Den pæn. vil du gerne have på. Du synes ikke, den er pæn? Den er skide flot. Okay. Men så beholder jeg den. Jeg tror gerne, jeg vil stryge den. Fedt. Har du noget indenunder? Kommer altid med en ting, så man ved jo aldrig, hvornår man bliver bedt om at smide tøjet. Sådan. Nå, så er vi her. Den famøse kælder. Jeg har ingen idé om, hvad vi skal her. Jeg er lige blevet bedt om at smide tøjet. Jeg har været her i 2 minutter. Skal jeg strøge min skjorte? Jeg troede, jeg havde gjort det godt nok derhjemme. Det er YouTube. Se, der er Frederik. Han er lidt bedre til at snakke til kameraet, end jeg er. Ej, du skulle da smadre god. Jeg snakker lort. Jeg tror, det er det, det handler om. Er det ikke det, det handler om? Er det fordi, du er lidt nervøs? Kun over for Vild med Dans, ikke kameraet. Jeg synes, det er angstprovokerende at blive lukket ind i en kælder og ikke få at vide, hvad man skal andet end at tage skjorten af. Så du står bare her i tanktop. Jeg blev spurgt 3 gange uden svar, sådan, skal du have det der på? Den første, der sagde, om jeg skulle have det på, det var min kæreste. Men hun synes bare, det var irriterende, at der var Calvin Klein logo på. Nå, men det må der heller ikke være. Nå. Tøj med logo. Det har jeg lært nu, venner. Det kan man ikke. Lige starter forfra, jeg går i bilen og ser, om jeg kan finde noget tøj. Danmarks, jordens, verdens hurtigste fyring. Dag 1 på Vild med Dans, der får jeg at vide, at jeg skal skrubbe af og skifte tøj. Så kære Danmark, det kan sgu godt være, at jeg slet ikke skal være med alligevel, hvis jeg ikke kan finde noget uden logo i min bil. I og med, at jeg laver musik, og jeg turnerer, så har jeg næsten altid lille garderobe. Jeg har en pude, en dyne og lidt forskellige ting i bilen, fordi man kører så meget rundt. Så man kan være heldig at finde noget. Så er der de her 2 her. Altså, jeg kan jo lide dem begge. Jeg vil være ærlig at sige, at jeg kan bedre lide den her, fordi den har lidt farve. Skal vi ikke fuck med dem og troppe op i den her? Og så lige inden de sparker mig ud, så siger jeg, slap nu af. Jeg har den her. Skift tøj, ud på vejen. Det er ikke særlig superstar, kan jeg fortælle jer. Prøver vi lige igen. Anden gang er lykkens gang måske. Jeg fandt den her. Er den helt gal? Nej, prøv at. Jeg skulle lige prøve at se, om et mindre logo gør det. Hvis det ikke går... Ja. Helt sort. Det er det, du gør. Er det den, vi kører med? Ja. Kan du lide den? Ja, det... No go. Ja, desværre. Okay. Den er ellers meget pæn. Den er sgu meget pæn. Så stryger jeg lidt på den her. Optur. Ikke? Tak for det. Og beklager, bare jeg ikke bliver fyret på dag 1. Vi skal have købt en ny garderobe, kan jeg høre. Hey, så lige. Det skal være i slow motion, ikke? Flot bræne. Tak for det. Så fik vi dagens første kompliment. Jeg skal lige have my head back in the game, som man siger. Jeg har lige taget 2-3 opkald omkring noget radio og lidt forskellige ture-ting. Også fordi nogle af de her ting, jeg fik et opkald om, er lidt irriterende. Det er ikke noget stort, det er ikke noget vanvittigt, men bare nok til at irritere en, og så skal man lige have ud af hovedet igen. Det er nu. Jeg skriver lige beskeden færdig, og jeg skriver, det er nu. Det er nu? Er du klar? Ja. Hvad skal jeg? Jeg har helt søde hænder. Og hun står ikke lige bag døren, så jeg banker den ikke op i hovedet. Du smækker den ikke op i hovedet på hende. Man har jo en masse tanker om, hvad man kunne forestille sig, der er bag den her dør. Hvem tror du, der er der? Har du mavefornemmelse? Jeg har en mavefornemmelse, men det er også sådan lidt mere et ønsketing. Jeg kan sige, hvem jeg håber på. Ja, sig det. Er det forkert at sige? Er det dårlig stil? Klipper det ud. Mille. Okay.
Hvorfor lige Mille? Jeg har set sidste sæson. Jeg så også, at hende og hendes partner kom ikke særlig langt. Der var jeg sådan lidt, hun er sulten efter at gå hele vejen, det er jeg jo også. Og så tror jeg også, at man kan jo godt se sådan, jeg er jo næsten 2 meter. Det er jo ikke hvem som helst, man får som partner, ikke? Nå, ja. Så det var sådan lidt udelukkelsesmetoden. Jeg banker på. Så tæller vi til 3. Ja. Og så suser du ind. Så gør vi det. Okay. Det er nu. Fedt. Klar? Ja. Vi venter lige der. Vi venter lige. Welcome back to TV. Hej! Hej mor! Godt at se dig. Jeg har lige stået der og sagt, at jeg håber, det er dig. Så no offense til nogen andre. Kom her. Ej, hvor er det godt. Kan du danse, eller har vi nogle moves? Jeg har jo lidt, altså der er jo altid, ikke? Jeg vil være ærlig at sige, eftersom jeg vidste, jeg skulle være med, så gik jeg på TikTok, og så skrev jeg nogle af de ting. Så du har været inde og researche lidt? En lille smule. Vi skal danse kickstep som det første. Den er mega fed. Der er mega meget energi, der er godt humør. Det glæder mig til, at jeg sveder allerede. Jeg synes, jeg har det så varmt. Men er det ikke sådan noget med hurtigt på fødderne og sådan noget? Jo. Men vi skal danse hernede også, eller hvad? Det er det fedeste lokale. Men her skal vi tilbringe rigtig mange timer sammen. Hvad gør man med varmen herinde? Der er faktisk sådan nogle fans, Der plejer at være med i gang. kommer til at svede. Okay. For det gør jeg lige nu. Jeg tror, i dine hænder, så skal vi nok klare det. Men du skal være tålmodig. Men jeg er også lidt hård. Det må du gerne være. Vi hygger, når vi er på floor. Hvad kalder I det, når man sådan om fredagen skal danse? Kalder vi det live, tror jeg. Hedder det bare det? Ja, men vi kan godt sige, at vi skal på floor. Så vi kalder det floor, ja. Så har man også sådan lidt ligesom i sådan arbejdsuge, du ved. Så glæder man sig til fredag aften. Hvor mange billeder tog vi? 1000 gode billeder, får jeg at vide. 1000 gode billeder. De kan alle sammen bruges. Du sveder ikke i hvert fald. Det gjorde han. Nå, gjorde du det? Det dryppede af mig. Nu er der ikke nogen sofa i dag, men det plejer at være her, vi sådan hænger ud og har pause. Er det sådan backstage? Nej, det er ovenpå. Vores backstage som musiker, det er jo der, hvor man går hen og trækker sig for alt. Der får Gå vi i bad. ovenpå, når vi skal på floor. Så får vi vores eget lille backstage-lokale. Hej, Bengt. Hej, Damian. Velkommen. Jo, tak. Hallo. Hej. Undskyld, vi smider jer ud. Ind til program 1, der har vi 15 gange 3 timer, vi kan mødes og danse. Så 15 træninger. Er det kun det? Ja. Er det meget eller lidt? Det er jo faktisk meget, fordi når vi så går i gang rigtigt, nu har du sådan 3 ugers tid til at lære den første dans, men når vi så går i gang, så har du jo kun en uge. Men så har man bygget et godt fundament. Ja, det har man, men det er nogle forskellige danse. Man skal starte forfra hver gang. Noget af det. Kan man træne mere end det? Må man det? Det er ulovligt. Det er ulovligt, fordi det skal ligesom være ens for alle, hvor meget vi træner. Vi skal starte jo den 1. september. Og så er det 3 træninger per uge. Når vi går i gang, så har du show fredag, så holder du fri lørdag, hygger dig lidt, og så træner vi altså søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Det er fint. Det gør det. Jeg offrer gerne fredag og lørdag også. I kan starte efter live show. Jeg synes, det er rigeligt med 5. Jeg er lidt gammeldags, jeg har sådan, kan vist få overblik på den her. Du har sådan, må jeg lige vise det til YouTube. Jo. Det er sådan en gamle skolekalender. Den man havde hængende, eller på kontor, sådan en rigtig kontormus har, ikke? 15:30 til 18:30. Så kunne man træne igen tirsdag. Det kunne være meget nice at holde weekenderne fri. Jeg skal ud og spille fredag. Så man starter ud sådan med omkring 3 om ugen. Hvad havde vi den dag, sagde du? Pressedag hedder Er det. det ikke det, vi havde i dag? Nej, i dag der havde vi første møder. Første møder, det er det, der hedder. Jeg har kaldt det pressedag. Men vi kunne træne de andre dage. Vil du være god med den? Jeg er super god med den. Så tæller jeg lige igen for at være sikker. 13, 14. Hov, det var kun 14. Og så har vi 15 forsøg på at lære mig quick Og der er sådan quick step. Step fox. Der er også en, der hedder Foxtrot. Foxtrot. Ja. Det er jo sjovt, du siger det. Det er jo en bande i Sverige. Er det det? Ja, det er en bande, og lederen hedder sådan kurdiske rev. Jeg så det i nyhederne, det skulle være meget brutalt, så det skal vi ikke ud i. Hallo, og undskyld, jeg kalder dig hallo, men jeg har 1000 spørgsmål. Når folk i mål på 5 dage, hvordan fanden sker det? Hvis du nu ender med at være ret fin til quickstep, efter at vi har trænet 10 gange, så må vi godt begynde at starte lidt op på dans 2. Jeg er sikker på, at vi nok skal næle. Jeg begynder at tænke sådan, nu gør vi det. Og jeg skal stå der foran hele Danmark en fredag aften, inden længe. Har du nogensinde haft sådan noget tøj på? Sådan kjolesæt og... Aldrig. Skal man danse i det? Er det jakkesæt med med pingvinen? Så har man den her karpe der. Jeg kan lige lave den. Ja, du kan lige lave det. Du skal lave noget, der er mega fysisk hårdt, og du skal holde armene, og du skal gøre alt muligt. Ja. Og så må du samtidig ikke vise, at det er hårdt. Jeg har jo set folk stå der. Ja. Kampsvede, så jeg tænkte lidt, bro, jeg har kigget på dig i 45 sekunder, og rolig nu. Men det tænker man jo. Når jeg siger bro, så tænker jeg ikke Kamal. Jeg har en pige. Vi tager i studiet. Du er jo med på at danse, så skal du også være med på at synge. Du har en tone i livet. Hej. Ja, det kan jeg tydeligt høre. Når jeg har lært de første 3 danse, så laver vi den aftale, at så skal du lave en helt sang. Jeg har jo lovet Mille, at jeg skulle på kur, men
De havde fandme drømme. Det var meget hurtigt, at den der slankekunde blev droppet. Det starter efter i dag. Albuen op, og så den der på min ryg. Og så skal du kigge ud her. Bare lige se højden. Så den der, den skal være lidt højere. Og den der nu. Okay, det er ikke meget godt ud. Og så skal man gøre sådan med hovedet. Ja, lige præcis. Vi er færdige for i dag. Vi har været igennem hele fødselsregisteret. Første dag, som ikke er den første rigtige dag, fordi vi har ikke danset i dag. Den er overstået nu, og nu skal jeg hjem og kigge på alle de her datoer, jeg har sagt ja til, og se, om nogen af dem overhovedet matcher mit normale liv. Jeg gætter på, at jeg har sagt ja for tidligt til rigtig meget her, så det skal være løst. Det er det for i dag. Ja, jeg har et billede. Ja, vi ses. Jeg har allerede stjålet for folk. Day one. Sådan er det. Jeg skulle simpelthen ikke have kalenderen med mig, fordi så er der ingen derude, der ved, hvad tid vi mødes. Der sker alt muligt, så jeg håber, at I har lyst til at kigge med. Skriv hernede, hvis der er noget, I specifikt ønsker at se her. Se jer.